Fond, husk styrke. Alger, husk indre styrke. En styrke i mindsetet. Se min mulder. Ser det godt ud? Prøv at se min mulder. Vær stærk. Alger, husk din indre styrke for hjertet, tanker, kroppen. Og bare balance. 1, 2, 3, ligesom træenhed. Husk alt det gode, og så bare tænk på alt det gode livets vej. Okay, Fond, aldrig giver op. Og jeg prøver bare mund til vand. Men husk nu det gode. Okay, Fond. Så der er meget, man kan sige til det hele. Så ja. Okay. Jeg prøver bare at lave lidt sjov. Men da, husk styrken og alt det giver. Nu vil jeg gerne vise min croissant. Du må også lave mad den her. Så koger jeg til te her. Og der er lidt forskelligt faktisk. Lidt forskelligt. Den der hund der. Der er ikke så meget at sige. Jeg har musik herinde på mit mikrofon her. Så hører jeg højtaler der, og du hører beats og sådan noget. Så laver jeg lidt forskelligt, og så kan jeg lave musik faktisk. Det synes jeg er fedt. Så ja. Så nogle gange så laver musik. Ja. Yeah. Jeg elsker at lave musik faktisk. Så ja, folkens. Altså, ja. Yeah. Jeg har nogle lorte høretelefoner her, som er billige. Og en timer. Så ja. Det synes jeg er cool faktisk. Så ja, folkens. Hvad ellers skal man sige til det hele? Så har jeg også den her lige herovre. Lige der. Den der slow mand der. Nå. Fondens. Jeg vil sige, det var det her for i dag. Så hej.